Hej og velkommen til Golftræner Talks. I dag der vil jeg rigtig gerne fortælle dig, hvordan du kan gøre din golftræning langt mere effektiv, så ikke du spilder tiden, når du skal ud og træne dit golf. Golftræner Talks er din ugentlige guide til et bedre golfspil. Vores dygtige team af golftrænere deler deres bedste konkrete tips og tricks vedrørende svingteknik, træningsmetoder, banestrategi, udstyr og mentale færdigheder. Vores mission er simpel. Vi vil hjælpe den danske golfspiller med at blive bedre og mere stabil. Hej og velkommen til Golftræner Talks. Mit navn det er Nikolaj Sæti Engstrøm. Jeg er golftræner i Dansk Golfakademi, og jeg skal være din host i dag. Og jeg vil rigtig gerne prøve at snakke om, hvordan vi kan gøre din golftræning langt mere effektiv, end den højst sandsynlig er i dag. Og det vi skal prøve at snakke om i dag, det er simpelthen om træningsplanlægning. Og jeg ved godt, at golf det skal være for mange spillere, så skal det være sjov, og det er noget, man hygger sig med. Der er stadigvæk mange, der gerne vil blive bedre, og hvis man gerne vil blive bedre, jamen, så synes jeg simpelthen, det er ærgerligt, at man ikke lige får brugt et par minutter, inden man skal i gang med at træne, på at få planlagt, hvad det er, man vil i gang med. Og det er simpelthen det, som jeg gerne vil prøve at gennemgå i dag. Og man kan sige, hvorfor skal man overhovedet planlægge? Jamen altså, planlægning af ens træning, det giver simpelthen bare en rød tråd i det, man står og laver. Og en rød tråd gør, at man får arbejdet på de rigtige ting, på de rigtige måder, hvilket gør, at man kan begynde at se fremskridt i det, man står og laver. Rigtig, rigtig mange, når trænerteamet her i Dansk Golfakademi, når vi observerer og spørger ind til, hvordan folk de får trænet, jamen så kommer de ud at træne, men der er ikke rigtig nogen plan med det, de står og laver. Det bliver bare mere ud, nu skal jeg bare slå nogle bolde, du ved, og så er ligesom lavet dagens golftræning. Og man kan sige, hvis vi kigger på mange af de allerdygtigste spillere, vi underviser, jamen så er det ret struktureret, og det er ret planlagt, hvad det er, de forskellige spillere, de laver de forskellige dage. Det er ikke tilfældigt, hvad det er, de står og laver. Og jeg siger ikke, vi skal nørde fuldstændig i bund med hver en detalje i forhold til træning. Jeg siger bare, at lige at få gjort sådan nogle tanker om, hvad det er, man har planer om i dag, det kan altså gøre noget rigtig, rigtig godt for ens overordnede golfspil. Så jeg tænker, at jeg gerne vil komme med to forslag til en træningsplan, til hvis man nu skulle ud og lave en teams golftræning. Og man kan sige, nu bliver den her episode, den bliver optaget midt i december måned 23, og vejret er ikke fantastisk, det er faktisk rigtig koldt. Så jeg har taget udgangspunkt i, at det er en driving range træning. Det kan være, at man har et range, hvor der er lidt overdækket, hvor man kan stå indunder. Det kunne også være, at man havde en simulator eller sådan noget, hvor man kunne stå ind. Men lad os tage udgangspunkt i, at vi skal bruge en time på at træne vores lange slag i golf. Og jeg synes, der er to ting. Man kan sige, der er to former for plan, vi skal have lavet her. Nummer et, vi skal have lavet en overordnet plan for selve den team, vi skal til at lave. Og så skal vi også have lavet en plan for, hvad kan man sige, hvad der sker før et slag, under et slag og efter et slag. Så det er sådan de to overordnede planer, vi skal have lavet. Og hvis vi prøver at starte med, hvad kan man sige, den overordnede plan for hele den teams træning, vi skal til at lave. Jamen, så har jeg to forslag til, hvordan man kunne strukturere det her. Lad os nu sige, at man ankommer til driving range. Og jeg vil jo umiddelbart starte med at bruge de første 5 minutter på at få varmet lidt op i min krop, så jeg ikke kommer og er helt kold, når jeg skal slå det første par slag. Så det kan være, at man lige står og laver et par armsving og nogle hoftedrejninger og ting og sager, så man lige får gang i kroppen. Og lige netop der er det faktisk et rigtig godt tidspunkt til lige at bruge de et par minutter på at tænke over, okay, hvad skal jeg egentlig i gang med i dag? Så det vil jeg starte med at gøre 5 minutter på opvarmning og lige køre igennem hovedet, hvad det er, vi skal til at lave lige om lidt. Et forslag kunne så for eksempel være, at man siger, okay, nu bruger jeg 15 minutter på at træne min teknik i golfsvinget. Det kan være, at man har været på besøg hos en træner, hvor man har fået at vide, at man skal dreje sine hofter mere i tilbagesvinget, eller det kan være, at man skal holde hovedet stille, eller det, der er mange ting, man kan øve på. Lad os nu sige, at vi vælger at bruge 15 minutter på at træne golfsvingsteknik. For det første. Når vi så går i gang med det her, jeg kan rigtig godt lide at sætte en eller anden form for en timer. Det kan være, at man lige tager sin telefon, og så sætter man lige uret på 15 minutter, så tæller den ned, og så ringer den, når der er gået 15 minutter. Det gør, at man ikke selv behøves at stå og holde øje med tiden, hvilket jeg synes er rigtig, rigtig fint. Så kan man ligesom bare lukke sig ind i sin træningsboble, og så ved man, at når telefonen på et eller andet tidspunkt den bimler, jamen så er det fordi, at nu er de 15 minutter gået, og så kan man holde pause. Så det vil jeg altid gøre, når jeg træner, simpelthen for at man ikke skal stå og okay, nu skal jeg lige holde øje med tiden og så videre, så videre, så videre. Så få sat telefonen på, hvor lang tid nu vil træne. Nu sætter vi den på 15 minutter, og vi vil gerne stå og øve teknik, har vi besluttet os for. Det kan være, at vi tager vores syvjern. Og her,
Nu begynder det at blive rigtig relevant at kigge en lille smule på, hvad vi faktisk gør før hvert slag, vi slår, hvad vi gør under hvert slag, vi slår, og hvad vi gør efter hvert slag, vi slår. Fordi når vi står og træner teknik, så der er mange måder, man kan gøre det på, og der er desværre også mange forkerte måder, som gør, at man ikke rigtig forbedrer sit golfsving. Så hvis jeg nu, lad os nu sige, at jeg skal øve mig i at dreje mine hofter i tilbagesvinget. Det var ligesom det tekniske fokuspunkt, jeg havde valgt at øve i de her 15 minutter. Hvordan gør jeg så før, under og efter slag? Jamen, jeg vil jo altid starte med at få lavet et eller to prøvesving, eller drills, eller hvad vi nu skal kalde det, hvor jeg står bag ved bolden eller ved siden af bolden, og jeg står og nok og laver en eller anden form for en lidt langsom overdrevet bevægelse, hvor jeg virkelig kan have mental fokus på, at min hofte den drejer i tilbagesvinget. Det kan være, at jeg har et eller andet bestemt trigger point, jeg skal lige kunne mærke, det spænder en lille smule et eller andet sted, og det er ligesom mit tegn til, at nu har jeg fået drejet hoften op, og så får jeg lige lavet to gode tilbagesving, hvor jeg virkelig bare står og overdriver og mærker efter, at det her ene tekniske fokuspunkt er, som det skal være. Så det kan lade sige, at jeg tager to prøvesving, inden jeg skal slå slaget, så går jeg så hen til bolden, og når jeg så slår til bolden, så skal vi så også finde ud af, hvad vi har tænkt os at gøre her, hvor rent mentalt er vi henne, når vi står over bolden. Og her kan man jo lynhurtigt blive fristet til straks at tænke på, nu skal jeg ramme bolden godt, og nu skal jeg slå den langt og lige. Men altså, når man står og laver tekniktræning er jo, at man gerne vil ændre sit golfsving til et eller andet bedre. Og vi står jo på vores hofte her, når vi så kommer hen og står over bolden, jeg synes jo ikke, at det giver utrolig meget mening straks at tænke på, hvordan skal jeg ramme bolden, og hvor skal den flyve henad, når grunden til, at jeg står der i de her 15 minutter, det er faktisk, at jeg gerne vil blive bedre til at dreje min hofte i tilbagesving. Så jeg har stået og lavet mine to prøvesving, inden jeg skal hen til bolden. Jeg går hen til bolden. Nu vil jeg gerne se, om jeg kan blive ved med at holde mental fokus på den her hoftedrejning i tilbagesvinget, når jeg faktisk slår til bolden. Og lad os så sige, bang, vi slår til den. Og vi lykkes måske faktisk med mentalt at have fokus på vores hoftedrejning i tilbagesvinget. Når vi så har slået slaget, så skal vi også lige være skarpe i, hvad vi gør efter slaget. Og ja, det er nok her, jeg ser, at den går mest galt i byen for rigtig, rigtig mange spillere. Der er mange, der forstår, okay, vi står og øver på en eller anden teknisk ting. Den skal vi også tænke på, når vi slår bolden. Det, der så ofte sker, det er, at folk straks begynder at evaluere på, hvor bolden flår hen, og hvor langt og hvor højt og hvor skævt den fløj, eller hvordan de ramte bolden. Og jeg synes jo mere bare, at det skal være en konstatering af, okay, jeg ramte den ikke fantastisk, den fløj lidt til højre. Det har ikke nogen værdi, det har ikke nogen betydning. Men jeg husker lige at spørge mig selv, hvordan gik det egentlig med min hoftedrejning, i det jeg slog til bolden. Det er der, evalueringen skal ligge efter slaget. Den skal ikke ligge så meget på, hvor sådan bolden flyver henad. Den skal ligge på, hvordan gik det med den bevægelse, som I specifikt stod og trænede på. Og så kan det være, at man siger, at jeg ramte ikke sådan bolden særlig godt, men det var ikke det, der var vigtigt. Men jeg var rigtig tilfreds med min hoftedrejning i tilbagesvinget. Fedt, så klapper man lige sig selv på skulderen, og så er vi klar til næste slag. Og så kører vi forfra. To nye prøvesving, teknisk fokus på hoften, bum, hen over bolden. Stadigvæk fokus på hoftedrejning efter slaget. Vi konstaterer bare, hvad der skete med bolden. Og så begynder vi så at evaluere på, hvordan det gik med selve bevægelsen. Det vil være måden, jeg vil stå og træne teknik på. Og lad os så sige, at vi har lykkes med at i 15 minutter at stå og køre den her rutine med før, under og efterslaget. Vi har fokus på de rigtige ting, evaluerer på de rigtige ting. Så ringer vores telefon, der er gået 15 minutter. Så synes jeg jo, at lige vi skal tage et par minutters pause. Og pause for mig, det kan man jo gøre på mange måder. Jeg synes, det er vigtigt, at man lige får koblet helt af i forhold til golfslagene. Så lad være med at bruge pausen på faktisk at stå og slå videre. Måske lige hoppe over til din bag, hvis du lige har en myslibar eller noget vand. Lige tag den. Lige sige hej til sidemanden, hvis der står en, du kender ved siden af, og slå lidt med ham eller hende. Og så er vi klar igen efter et par minutter. Næste del af træningen. Det kunne så være, at vi begynder at gøre det lidt mere funktionelt. Det kan være, at vi begynder at skifte lidt rundt i nogle targets. Så nu har jeg jo lige stået og øvet min teknik. Nu kan det være, at jeg gerne vil begynde at se en lille smule, hvordan går det med den teknik, hvis jeg lige pludselig skal sigte efter et target. Så det kan være, at jeg beslutter mig for, at nu skal jeg bruge 10 minutter på, og jeg står bare stadig med mit samme jern, men jeg skal hele tiden skifte og lave en nyt target. Og jeg vil også gerne stille og roligt begynde at prøve at lave en eller anden form for førstlagsrutine, som vil være mindre om den, jeg bruger ude på banen. Jeg synes stadig, det er interessant at se, om man kan holde en lille smule fast i teknikken her, i stedet for bare at glemme alt om vores hofte, så kan det være, at man lige, inden man skal slå det her slag, hvor vi faktisk gerne vil ramme targets, men vi har stadigvæk lige et prøvesving med, hvor vi er fuldt fokuseret på hoftedrejningen, så vi ikke glemmer det helt.
Og i vores evaluering efter slaget, jamen, der kan det være, at vi er lidt mere fokuseret på, hvor bolden flår henad. Men jeg synes jo stadig, at vi skal blive ved med at spørge os selv, hvordan gik det egentlig med den hoftedrejning. På trods af, at nu havde lidt mere fokus på retningen af slaget. Det kunne være, at jeg brugte 10 minutter på det. Igen, jeg sætter min telefon, så den ringer og fortæller mig, når jeg er færdig. Og så holder vi en ny pause på et par minutter. Og så de sidste 10 minutter, jamen der vil jeg jo så nok prøve at se, om jeg kunne lave en eller anden form for konkurrence eller en eller anden opgave, der skal løses. Det kunne være, lad os nu sige, man stod med en af sine gode venner. Det kunne være, man tog en 10 minutters konkurrence i, hvem der kunne være tættest på at få retningen rigtig på nogle forskellige slag. Så I står og vælger en masse forskellige targets, og så slår I et slag hver. Den, der er tættest på at ramme rigtig på retningen, får et point. Og så kører vi 10 minutter på den måde, og så ser man, hvem der vinder. Her der får vi så, hvad kan man sige, det bliver endnu mere spillelignende, fordi der er faktisk en lille smule konsekvens ved ikke at slå et godt slag, og der er en eller anden form for belønning ved at lave et godt slag, lidt ligesom vi har ude på banen. Og det er jo selvfølgelig en rigtig god træningsmetode, men det er også et rigtig godt sted at teste, hvor er jeg egentlig hen med min teknik, med den bevægelse, som jeg øvede tidligere. Det kan være, at efter de 10 minutter, hvor vi har stået og konkurreret med vores marker, så bruger vi jo gerne lige et minut på lige at tænke, hvordan gik det så egentlig her. Og det kan egentlig være, at vi så finder ud af, hold da fast, jeg har jo for det første, jeg glemte helt at tænke på hoften i min førstlagsrutine. Det kan også være, at man siger, jamen jeg fik tænkt på den i førstlagsrutinen, men jeg kunne altså mærke efter hver slag, at det lykkedes overhovedet ikke med den hofte der. Jamen så er det jo rigtig, rigtig god information, vi har fået fra den lille konkurrence, vi nu engang stod og lavede, om hvor vi er henne i den tekniske proces. Og det skal jo så også føre til, hvad man så fremadrettet gør. Fordi nu har vi brugt 5 minutter på opvarmning og planlægning. Vi har brugt 15 minutter på teknik. Tog en lille pause. 10 minutter, hvor vi begyndte at skifte rundt i nogle forskellige targets. Lille pause igen. 10 minutter på lille konkurrence med vores marker. Så tog vi en lille pause mere. Nu har vi stadig lige et kvarters tid tilbage af træningen. Hvad gør vi der? Jamen det synes jeg jo så kan afhænge en lille bitte smule af, hvordan vi synes det gik i med de ting, vi nu engang har lavet. Som sagt, hvis vi efter konkurrencen hurtigt konstaterede, at hoftearbejde det ikke rigtig var på plads endnu, det lykkedes faktisk overhovedet ikke, når jeg står i en konkurrencesituation, jamen så vil jeg jo nok bruge det sidste kvarter på at hoppe tilbage i min teknikboks, som vi startede med, og så skal vi bare bruge noget mere tid der. Det kan også være, at vi sagde, bang, hoften, den sad simpelthen helt, helt perfekt i den her konkurrencesituation, jamen så kan det være, at man har et nyt fokuspunkt, som man så kunne bruge det sidste kvarter af træningen på at arbejde på. Og så har man faktisk fået lavet en rigtig, rigtig god golftræning. På den her måde her, så har vi kommet igennem nogle forskellige dele. Vi har fået trænet på nogle forskellige måder. Og vi har faktisk tænkt over, hvad vi laver. Og jeg tror, at man er blevet en bedre golfspiller, hvis man har gjort det på den her måde her. Og når man så er på vej hjem i bilen, så synes jeg jo, det er super fedt lige at spørge sig selv om tre små ting. I forhold til at lige få evalueret ens golftræning. Og for det første, så vil jeg spørge mig selv om, hvad gik egentlig godt i dag? Hvad kunne jeg godt have tænkt, man gik bedre? Og hvordan kunne jeg gøre det bedre til næste gang? Det synes jeg er tre meget, meget simple, men super gode spørgsmål, der kan lave noget rød tråd i ens ting og sager. Og hvis man er rigtig, rigtig, rigtig hvad hedder det, detaljeret, så synes jeg, at man har en lille note på sin telefon, en lille notes app eller et eller andet på sin telefon. Det kan også være, at man har papir og blyant, hvor man lige skriver det her ned. Det kan være, at man skriver ned som ens plan for træningen, og så efter træningen, så skriver man lige ned, hvad synes man gik godt, hvad kunne man godt have tænkt sig gik bedre, og hvordan vil man gøre det bedre næste gang. Fordi så når man kommer ud næste gang, og man står ved at lave sin opvarmning, så kan man jo lige hive sine noter frem og kigge på det. Sidste gang der oplevede jeg det her, og kunne jeg mærke, at jeg gerne vil øve mere på det her. Jamen så har man jo næsten allerede en halv plan lavet for dagens træning her. Så det var et forslag til en Teams range træning, hvor jeg tror, man kan få lidt rød tråd i tingene. En anden måde, man også kunne køre det på, det behøver ikke blive helt lige så langt det her, men en anden måde, hvor man kunne køre det på, lidt anderledes, det vil være, at man siger, det kan være, at igen, vi tager udgangspunkt i vores Teams range træning, og det kan være, at vi deler det op i 3 gange et kvarter, med 5 minutters pause ind imellem, og det kan være, at vi beslutter os for, at det første kvarter, der vil vi gerne øve med vores syvjern, næste kvarter, der vil vi gerne øve med vores fairwaykølle, og tredje kvarter, der vil vi gerne øve med vores driver. Lad os nu sige, det var det. Vi har noget teknik, vi gerne vil øve, men vi er et sted i vores tekniske proces, hvor vi også skal begynde at slå nogle slag, hvor vi skal kigge lidt mere på, hvor bolden flyver henad. Så kan man jo gøre det sådan, så at
Igen, vi selvfølgelig sætter vores telefon til vores kvarter, så den fortæller os, hvornår vi er færdige. Så slår man i løbet af det kvarter her, det første kvarter, hvor vi skal slå syvhjern, der slår vi først 3 golfbolde, hvor vi har fuld fokus på teknikken, ligesom vi snakkede om før. Så slår man bagefter 3 bolde, hvor man kigger mere på, hvad retning man sigter efter osv. Og så til sidst så slår man 3 bolde, hvor man har mere et performancefokus. Det kan være, at man siger, okay, hvor mange af de her 3 bolde kan jeg ramme inden for det her mål med. Så starter vi forfra. 3 bolde med teknik, 3 bolde med mere retningsorienteret fokus, og så 3 bolde, hvor der er en eller anden form for konkurrence eller en performanceøvelse. Og så står vi egentlig og roterer rundt på den måde. 3 teknik, 3 lidt mere retningsorienteret, og så 3, hvor der er noget konkurrence på. Fordi så kan man sige, så tager vi stadigvæk lidt eller de samme idéer med, fra den første plan, som jeg snakker om, men vi gør det bare lidt mere, hvis vi hopper bare hurtigere og hurtigere rundt i de ting her. Og det tror jeg sådan set også kan være en rigtig, rigtig fin måde at strukturere sin træning på. Og så står man og gør det i 15 minutter med sit syvhjern. Bum, lille pause, når telefonen ringer. Hopper videre, gør det måske igen 15 minutter med sit med en eller anden færgekølle, og så til sidst så slutter jeg med at gøre det med 15 minutter med driveren. Og så får vi både teknikken, og vi får lidt mere fokus på target, og vi får den rigtig hårde konkurrencetræning med i det. Og så kommer vi stadigvæk hele vejen rundt, men på en lidt anden måde her. Så det var jo 2 eksempler på, hvordan man kunne bruge en team på driveringsen. Der er nok mange, der tænker, at ja, det er noget anderledes end det, jeg vil gøre. Jeg vil nok tage min 7 og så hugge derud af i 45 minutter, og så lige tage driveren de sidste 10 minutter. Og så har man fået lavet en god træning, og det er også super fint, det er også super hyggeligt. Jeg tror bare, at hvis man strukturerer det lidt mere, og får planlagt de ting, man laver, og man faktisk har en bagtanke med, hvad det er, man står og laver, så tror jeg altså virkelig, at man kan få noget mere ud af den træning, man laver, hvis det er det, man vil. Det var cirka det, jeg gerne ville dele med jer i dag. Husk på, altid få planlagt dine træninger. Der må gerne være både lidt teknik med, der må gerne være noget mere retningsorienteret træning med, og så må der gerne være noget konkurrencetræning med. Det er ligesom de 3 forskellige træningsformer, vi har. Og prøv hele tiden at tænke over, hvad skal du egentlig gøre, før du slår? Hvad skal du gøre under slaget? Og hvad skal du gøre efter slaget? De ting, man gør der, de skal selvfølgelig ændre sig i forhold til, hvilken træningsform, der man står og laver. Og husk nu på at få evalueringen efter slaget med, evalueringen efter slaget til at passe til det, du egentlig står og laver. Hvis du står og gerne vil øve teknik, så husk at evalueringen efter slaget, den skal ligge på teknikken, den skal ikke ligge så meget på, hvordan vi rammer bolden. Det er nok en af de fejl, jeg ofte ser folk gøre. Det var det, som jeg gerne vil gennemgå for dig i dag. Jeg håber, at du synes, det var interessant og spændende, og måske har du lyst til at komme ud og prøve at lave en træning, som er lidt mere struktureret, og hvor der er tænkt over, hvad du egentlig gerne vil stå og lave. Og ellers så vil jeg bare sige tak, fordi du lyttede med, og jeg håber, at du har lyst til at lytte med til næste afsnit. Dagens afsnit er sponsoreret og produceret af Dansk Golf Akademi. Danmarks største og førende aktør inden for golftræning og undervisning af spillere på alle niveauer. Besøg deres hjemmeside, hvis du vil have personlig hjælp med dit golfspil af Danmarks bedste trænerteam.